Men vi skal altså have kørt nogle æresrunder, og vi siger, for vinderne er Anders Andersens rengøringsbord, der havde vi bare nummer 4. Bjarne Andersen, Anders Liljedal, vinderen Anders Andersens rengøringsbord, Anders Andersen, byen rengøringshold. Har nummer 2, vi bliver valgt til fejlerparret, der er præsenteret af Fældøs.dk, den daglige kilde til en viden omkring cykelsporten. Så vi skal have ud på den velfortjente æresrunde, har nummer 2, og der er Lund, Oliver Erbo, har nummer 4, Bjarne Andersen, Anders Liljedal. Vi har vist, at de er rigtig gode.